fantastisk. Nej, det er... Hej, det er vores første optagelse med en selfie-stang. Og Sille, hun er lige kommet hjem fra Spanien og havde den med til sin mamma. Så det er jo helt fantastisk. Ej, hvor skal jeg lave mange lækre optagelser nu. Så kan vi simpelthen, simpelthen bevæge os rundt her. Ej, hvor er det fantastisk. Og så kan, når mig og Bolette laver optagelser, så kan vi begge to være på. Og man kan da se vores tøj. Ej, hvor er det fantastisk. Tusind tak, Sille.